Adgangsvejen til havet er lige over for huset. Op ad denne trappe. Her ser vi toppen af klitten. Og her ser vi, hvad vi kalder for dæmningsvejen, der strækker sig mod syd. Afstanden til havet fra hoveddøren er 200 meter og foregår af denne offentlige sti, der fører op over klittoppen. Og på den anden side af klitten venter en badestrand, som er meget let benyttet af de lokale. De har jo havet til daglig. Så selv på den varmeste sommerdag kan man være heldig at have hele strækningen imellem to af de store stenhøfter for sig selv. Her har vi en af de store høfter mod sydvest. Cirka 30 tommer. Her har vi den anden. Afstand mellem de to høfter er cirka 500 meter.